grave de der madprogrammer. Det er ikke grave. Først du skal jo, det er selvfølgelig vaske hænderne. Vice versa. Emil, du tager halvanden hund. Kalv og flæsk. Nu skal du se, Emil. Får du kalv og flæsk? Fik du det? Kalv og flæsk. Ja. Og ned i en skål. Og ned i en stor skål. Ja. Fylder lidt. Grænseskål. Grænseskål. Ud med det. Husk at tage papiret af. Ja, husk altid, der er som regel papir i bunden. Det skal nok blive godt, det her. Så tager du, Emil, 2 æg. Ude fra Lene. Så ved du det. Ja, Det bliver nok svært for dig at få ude fra Lene, men 2 æg. vi kan da sende dem. Efter vi kan da sende dem. Og det hele slår du ned i skålen. Sådan. Bum. Bum. Se, hvor er de flotte. Ja. Så, og nu måler vi først. Så tager vi Ui. 1/4 liter først. En 1/4 liter mælk. Sådan. Ned i skålen. Sådan. Måske vi skal bruge lidt mere, så lader vi lade mælken stå. Så tager du mel. Tager du en spiseske. Smøg lige ærmerne op. Sådan. 2 spiseskefuld mel. Yes. Nu går det galt. Fordi nu tager vi først, og skal vi have salt, Emil. Nu skal du se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og du må selv finde en ske der på den størrelse. En teske. Ja. Ja. 8. Starter vi med. Ja. Måske der kommer mere. Så læg ikke saltbøssen væk. Nej. Nu kommer det, der er det sjove. Jeg ved ikke, om du har en peberkværn med tryklås heroppe. Fordi jeg har kun en kværn, og den skal have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 vred peber. Det må han sgu selv finde ud af. 20 vred peber. Kan du se det, kan du se det for dig, Emil? 20 vred. Så tager du sådan En bassemand. en masse bassemand her med rørpinde. Jo. Jøp. Og så lige for, at den er lukket, inden du starter. Så skal du se her. Så skal vi ned. Nu kommer det grimme, Emil. Det er rigtig grimt. Men du ved nok ikke, hvordan det skal smage. Jeg stikker lillefingeren ned i det her fars, og så smager jeg.
Emil, det skal have mere salt. Du har puttet 8 i. 1, 2, 3, 4. 4 til. Så er vi oppe på 12. Så kører vi. Med klatten, du. Hej, morfar. Hej du. Tak til hej til Emil. Ja, hej Emil. Nu smager vi igen, Emil. Super. Super, Emil, det siger jeg dig. Det kan godt være, at min er god. Jeg tror, din bliver bedre. Haha. Haha. Så skal du se her, Emil. Så sidder der nogen på de her 2. Og det kan du godt smide væk. Det behøver du ikke smide væk, for det kan godt være senere. Og dem gider vi ikke have. Så de går i skraldespanden, du. Ud med det. Ud med det. Oj. Så var hovedet nede i vandet. Af vejen med det. Så her, Emil, så tager vi sådan en gang stegemargarine. Margarine. Og så sætter vi en ordentlig klat på hver. Oj. Hvis sådan. Lad os nu se her. Skulle vi passe på. Og hvor meget var det cirka? Bare en ordentlig klat, Emil. Ordentlig klat. Så bare Så fylde her. Nu har jeg den. en god klat. Det er sådan en god klat. Bum. Og så tænder du for højeste blus. Yes. Ja. Hallo. Hallo du. Jeg har ingen skåneærmer, Emil. Men jeg kan måske skaffe en kokkehue. Tak om hatten. Det havde været pænt, hvis den havde været sort, ikke Emil? Men skidt pyt. En kokkehue skal vel være hvid. Og så kan man tørre sig lidt i kanten. Så kan man tørre sig lidt i kanten. Rundt på panden, Emil. Ja. Der må jo godt med smør på, Emil. Ui. Sådan. Masser af udluftning. Masser af udluftning. Ja. Så hvis du har 2 pander, Emil, så kan det godt betale sig. Sådan. Bum. Så tager du din ske, Emil. Det er sådan. En spiseske. Den kører du rundt her, så skeen bliver fedtet ind. Yes. Og lige om lidt, så bliver det så lidt mindre skummende. Og nu tror jeg nok, du kan forstå, hvorfor du skal vaske hænder. Fordi nu går du ned i skålen og tager en skefuld fars. Den smider du op i hånden, og så former du den sådan. Så frikadelleform. Så lægger du den på panden, og så giver du den der noget smør. Så tager du igen, og sådan bliver du ved, Emil, til
du har fyldt panden. Hvad skal du se her, Emil? Kan du se frikadellerne? Se. Nu kan du lige så se, at der kommer lidt brun kant hernede, ikke? Så prøver vi at vende dem. Så ser det meget pænt ud, ikke? Får den der hårde skorpe. Det varme. Ja. Frikadeller, Emil. Og så vil jeg ønske for dig stadigvæk, og jeg er sikker på, at du gør det endnu bedre, end jeg kan. Og rigtig god fornøjelse, og velbekomme til alle. Skål! Og høre resultatet. Herfra. Kartofler. Godt. Kartofler. Kartofler og høre resultatet. Ja. Godt.